Er det vigtigt, at vi har tillid til lærerne? Jeg synes, at det er ekstremt vigtigt, at der er tillid til skolelærerne, fordi at skolelærerne, det er dem, som lærer vores børn noget. Det er dem, som bygger det op fra bunden. Så det er klart, at hvis man ikke har tillid til sin lærer, eller der, hvor man sender sit barn hen for at få noget ind i knolden, så er det hele tabt på gulvet.